fanden laver du i en kop kaffe? Hvad fanden laver du der? Kom ned herfra. Du skubber jeg dig ud over, Karl. Okay? 3, 2, 1. Lad mig så få min kaffe i fred. Så kommer jeg op. Hvad fanden laver du i min kaffe? Lille udyr. Kom ned herfra. Hvad tror du er? Kan du så komme ud? Vent. Har du oplevet noget lignende? Lyser den rødt? Nej, det er nu lidt. Optag det. Hvad? Du hørte sit bip. Nå. Hvad er den rød? Ja. Hov! Hvad i alverden laver du i din kop, du? Kan du lige komme op, du? Op med dig. Jeg kan ikke. Så skal jeg kigge dig under fødderne, skal jeg. Så. Stop så det der. Stop det der. Så jeg kigger. Væk med de fødder. Jeg giver op. Ja, kom nu op. Op med dig, og så ud på bordet. Kom så. Ja, op, og så stil dig op. Og så ud på bordet. Sådan, ja. Og så armene ned på bordet. Ja, okay, sådan der. Det var godt. Ja. Og så benet op. Ja, det var godt. Hvad var det for noget? Hvad? Undskyld. Ja. Du skal lige passe på, så giver dig et prik, du lige på... Ikke? Der. Hallo? Ja. Er der 2? Så kom lige op med dig også, du.